Hansen & Partners blev stiftet i 2003 og er i dag en af de førende samarbejdspartnere og rådgivere inden for forsikring og risikostyring. Sammen med vores erfarne og engagerede medarbejdere skaber vi resultater og helt unikke løsninger, der er til gavn for bundlinjen i virksomhederne. Det er der såvel danske, internationale og offentlige virksomheder. Vores indsats skal aflæses i regnskaberne hos vores kunder. Et samarbejde med den rigtige forsikringsmægler er garanti for, at komplekse og betydningsfulde beslutninger omkring risikovurdering og forsikringsdækninger bliver truffet rigtigt. Vi yder dagligt uafhængig og objektiv rådgivning omkring komplekse forsikringsforhold. F.eks. i forbindelse med kontrakter, de indgår med leverandører og kunder. Vi indhenter også tilbud fra forskellige forsikringsselskaber, og ud fra disse opstiller vi et rationelt beslutningsgrundlag til vores kunder over de opnåede muligheder og besparelser, og der er rigtig meget at hente. Kunderne vælger Hansen & Partners, fordi vi skaber resultat hver gang. Vi sørger for, at kunderne altid opnår den absolut bedste kombination af dækning og pris på deres forsikringsprogram, og hjælper med forsikringsrelaterede spørgsmål, der opstår i dagligdagen. Hvis der sker en skade, sikrer vi, at de får en god og hurtig sagsbehandling. Derudover tager vi årlige møder og tilsikrer, at dækningerne til enhver tid er i overensstemmelse med virksomhedens risikoforhold. Vores kunder bliver altid overrasket over, hvor meget de sparer i tid, penge og ressourcer ved at vælge os som forsikringsmægler. Og det er en stor tilfredsstillelse for os. Vil du gerne høre mere om, hvad vi kan gøre for jeres virksomhed, så kontakt os for en uforpligtende samtale på 76 311 311 eller læs mere på vores hjemmeside ved at klikke på linket i videoen.